stolpe, for at vi skal ryge igennem. Det vil være pinligt. Det allerførste, jeg så lige skal starte med at sige her, det er til nogle til 3 af tirsjubilarerne, som før spurgte mig om, hvor tavlen havde været i fysiklokalet, indtil lokalet blev bygget om. Og jeg påstod, at tavler er, hvor tavler altid har været. Det var den ikke. Tavlen var faktisk ud mod parkeringspladsen. Men sådan er det. Men nu skal I høre, det er en publikumsquiz, hvor I alle sammen kan deltage. Og der kommer nogle opgaver, hvor der kommer nogle folk op, og så skal I gætte, hvem er dem, der er bedst til en eller anden bestemt ting, man kan være bedst til. Og så når I så skal gætte, fordi det er alt for svært med papir og blyant, så vil Helle lige lægge papiret ned og demonstrere. Sådan så, ja, okay. Så kan man lave 1, og det gør man på den måde. Det var 1, og hvis man tror, det er den midterste, kryds. Så kan man gøre det sådan. Og til sidst, så kommer det svære. Hvis man mener det er 2, så rækker man begge arme op. Så nu skal vi lige se, om vi kan lære det publikum. Først må vi se et 1-tal. Ej, hvor er det flot. Og et kryds. Ej, hvor er det godt. Og et 2-tal. Fantastisk. Bente Hulsbjerg. Du er ikke med. Bente, må vi se et kryds. Godt. Så Bente var ikke helt vågen, men det er hun nu. Men så skal vi se her. Det er 4 små quizzer, og til den første quiz, der skal vi bede om at få 3 mand op på scenen. Og det er Lone Ryssel, Tina Majlin Søndergaard og Hans Martin Laursen. Ja, og nu vil Helle lige udstyre dem med en seddel, så vi kan se, hvem der er. Og her har vi Lone Ryssel, 1. Hans Martin Laursen, kryds. Og Tina Majlin Søndergaard, 2. Det drejer sig om, og det I så skal satse på, det er, hvem af de her 3, vi har taget op nu, er i stand til at tage flest. Jeg ved ikke, hvad det hedder, de armbøjninger. Det ved ikke, om de hedder virkelig. Det kan også være, det hedder armstrækninger, men det er sådan nogle, hvor man ligger på maven og bevæger sig op og ned i antal. Så lad os nu se her. Hvad skal vi lige sige, Helle? Du styrer lige det, du skal have mikrofonen. Nej, det er fint. Nå. Hvem tror Lone kan tage flest armbøjninger? Ja, det er jo flot. Der er meget tilslutning til det. Altså Mads Martin. Tina. Det vil sige, at Lone, hun har favoritværdighed. Hun er klar favorit. Ja, men jeg ved ikke, om der er plads til, at I alle sammen kan gøre det samtidig. Det er ikke sikkert, men så kan vi tage en af gangen. Okay, vi starter. Hvem vil starte? Det er Hans Martin. Hans Martin er den understillede Hans Martin starter. Favoritten fra Borgen vand. Lad os lige se igen. Hvor mange var det, der stemte 1? Okay, så I får alle sammen 1 point. Så I skal selv tage pointene. Og vi siger mange tak. Giv en ekstra hånd.